Vi er gået i gang. Hej Poul, det her det er Poul. Og Poul, du må gerne fortælle mig, hvad et bæredygtigt arkitektur er. Altså bæredygtig arkitektur er sådan umiddelbart uden at det for mig om det. Det må være noget med energibesparende byggeri, isolering, solvarme. Altså i det hele taget alt energi at gøre, altså en billig måde at spare energi på. Med solceller på taget. Ja, det er sådan lige i øjeblikket, hvad jeg kunne komme i tanke med. Kan du så også fortælle mig, hvad bæredygtig journalistik er? Aha, den er straks værd. Den er meget værd. Det må jo have en bæredygtig journalistik, må være noget om, altså først og fremmest at opføre sig anstændigt. At journalisten skriver det, hvad han hører, og ikke det, hvad han tror, han hører. Han skal selvfølgelig, alt efter hvem han informelt interviewer og skal have sin historie i avisen til dagen efter, eller det er TV-avisen, så skal han skrive det, hvad han hører. Altså det må ikke mange gange lave de om på det, for at få en god historie eller få en god forside. Det mener jeg, at journalistikken skal være ærlig og oprigtig. Og så kommer vi til mit yndlingsemne. Hvad er bæredygtig mad? Bæredygtig mad. Jeg kunne starte med en joke og så sige, at det er McDonald's. Men det er det ikke. Bæredygtig mad, det må være mad, som er produceret på en anstændig måde. Har du ikke nogen balance? Det vil sige, at man behandler sin... I Danmark, vi producerer jo over 20 millioner svin om året, og det bliver opfostret og lavet på en anstændig måde. Vi er nødt til at slå dem ihjel for at få noget at spise. Men det skal gøres anstændigt og efter faste regler. Man kan også have omkring æg, altså høns. Det har været en masse omkring burhøns, hvor mange kvadratcentimeter skal en høne have for at producere så mange æg. Altså det skal være... altså jeg kan ikke afgøre det, men det må være eksperter, altså folk, som har forstand på det, som skal lave de der regler. Sammen med producenten. For det hænger sammen. Hvis du vil have for eksempel et svin, som er opfostret på efter min mening, en god måde, så vil du også komme til at betale for nogle dyre kød i forretningen, når det er slagtet. Og det skal vi så som forbruger være parat til. Ud fra et etisk syn på de der svin, hvor det er slagtet. Og så lige kort og ganske hurtigt, bæredygtig computer. Bæredygtig computer, ja, så vil det sige, at de computer, som de bliver hurtigt umoderne, eller udviklingen, den er jo sådan, at det kommer hele tiden noget nyt. Og der vil jeg så foreslå, at det bæredygtige computer, det skal være, at dem, det er gået af måde, at der skal en del af dem kunne bruges i produktionen af de nye. Tak for det. Det var så Poul om bæredygtig.